Tybussens lange indkast. Gardenman forlænger den i kassen. FC Midtjylland fører i Silkeborg. Niels Lodberg kommer glimrende fra start her i sin vikartjans. Og Gardenman, hans tidligere kollega fra Sønderjyske, gør det hurtigt, gør det stærkt og gør det til 1-0. Der er plads til Lukas Engel i venstre side. Tidligt indlæg. Tengstedt, der bliver fuldt op til scoring. Endnu en gang rammer Tengstedt den skidt. Og så kan han få hjælp. Der er ikke offside. Er der det? Det tror jeg ikke, der er på Tengstedt. Det tror jeg bestemt heller ikke, der er på Jørgensen. Der er ikke i anden omgang i hvert fald, for han er bagved. Kutos peger på pletten. Silkeborg har udlignet. Brink kan ikke rigtig få den hættet væk. Simsier forsøger at finde en vej. Simsier stikker til den. Problemer. Simsier! Den rammer hånden, men ender i mål alligevel. FC Midtjylland tager føringen. Dybt ind i tillægstiden til første halvleg. Simsier er målscorer. Engel med indlægget over bagers kommer Sande! Superkasse af Oliver Sande, der scorer for anden runde i træk og giver FC Midtjylland endnu mere at tænke på. Det er en stor fejl af Felix. Isaksen får en foræring. Isaksen! Silkeborg! Isaksen får foræret sit andet mål i denne kamp, og så kan ting og sager pludselig lade sig gøre igen for FC Midtjylland. Ja, det er helt vildt at holde dig op for en kontramulighed der. Joel Felix laver en kæmpe fejl, og Isaksen, den straffer han selvfølgelig, den må man ikke lave. Og den går hele vejen. Saxe sparker scoring! Silkeborg udligner på spektakulær vis. Alexander Lind, der lige er kommet på banen. Han har tidligere scoret vidunderlige smukke mål fra Silkeborg. Og det her, det er både smukt og vigtigt af den unge mand. Isaksen, god position. Isaksen! Og Juninho! Forsvarsspilleren Juninho, der dårligt har været på banen i foråret. Scorer til 4-3 for FC Midtjylland. Og når han skal ud og tjekke den, så er det for at se, om der er en, der generer. Lad os prøve at se. Der er ikke offside i første instans. Ja, det er spørgsmålet, har offside der. Jeg ved, at Joel Felix, der præcis står derovre. Ja. Og der er offside. Der er simpelthen offside. Og Silkeborg fansene forsøger at få dem frem efter, men der bliver fløjtet af.